Hej alle sammen. Velkommen til min allerførste vlog. En vlog, hvor det er, I skal med mig på arbejde. Her, jeg skal til Asnæs. Det er 121 km væk fra Helsingør her. Og min bil, den er lige her. Så I kan se den. Sådan, det er min bil. Det er bare sådan en Opel. Den skal have benzin på. Så ja, jeg må lige køre over på tanken og så fylde den op. Vi ses nede i Asnæs. Hej så. Nu er vi endelig kommet ned til Asnæs. Jeg har kørt 122 km fra Helsingør af, og nu er vi her. Så nu skal jeg ind i Copacabana og en isenkrammer, og så tror jeg også en i Merco, der ligger her. Jeg skal ind i sådan et center, Asnæs Center, som I kan se lige her, og Copacabana er lige der. Det er den første, jeg går ind i. Vi ses inde i centret. Hej altså, så har jeg været inde i Asnæs nu. Asnæs Centeret, der var en i Merco, en Copacabana og så en isenkram. Og jeg har været inde og tage billeder i dem. Så nu skal jeg se, hvor jeg skal hen. Jeg skal være i nogle af de her byer her. Jeg har været der, så enten skal jeg til Nykøbing Sjælland, Jyderup eller Storhedninge eller også. Så skal jeg til dem alle sammen. Men jeg skal lige finde ud af, hvor jeg skal hen. Så tager vi sgu derhen. Vi tager til Copacabana i Jyderup. Og ja, der er 26 km. Og så skal jeg have noget frokost. Så vi ses til frokosttid. Hej alle sammen. Nu er jeg kommet ned til Jyderup. Og jeg har lige kørt 28 km uden der var en eneste bil. Og der var bare marker, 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 marker og marker. Så ja, nu skal vi ind i Copacabana. Og nu skal vi ind og have noget mad. Så ja. Jeg håber, I nyder den her vlog egentlig. Den første gang, jeg laver en vlog. Sådan helt alene. Og så er der med min nye kamera. Og så min GorillaPod fra Joby. Vi ses, når jeg skal have mad. Hey. Jeg skal også lige vise jer noget sjovt. Rottehullet. Jeg har lige været og fundet frokost. Jeg fik en durumrulle. En durumrulle plus en dåse cola. Ja, dåse sodavand. For 45 kroner, det synes jeg var billigt. Og han var ret flink, så han gav mig faktisk en til. Han sagde bare, du kan bare tage en til, og så tog jeg en Pepsi. Men det var ret mærkeligt derinde. Der kommer sådan en mand. Han er måske 45-50 år gammel, og han siger så, at han skal have en hotdog. Og så er han så i gang med at lave den, så siger han sådan, hvornår har du sidst vasket hænder til ham, der laver dem? Og så siger han sådan, spurgte ham så, hvornår han sidst har vasket hænder, og jeg stod sådan lidt, hvad? Han var meget dårlig, han var ikke så god til dans, så sagde han, forstod ikke rigtigt, hvad han var, han mente. Og så sagde han, at han havde rørt ved pølsebrødet med sine hænder. Og så sagde han, jeg ved ikke, hvornår du sidst har vasket hænder, og det er ulækkert og alt muligt. Og så siger han bare sådan, jamen, jeg skal nok tage handsker på næste gang, og sådan, og han har bare lige glemt det, ikke? Og så siger han sådan, nej, jeg vil ikke have den alligevel, give mig mine penge tilbage. Og så gik han bare ud og var mega sur. Han var meget, meget sur, ham der, den 45-årige. Fordi at, og hvad så, hvis man skulle ikke lige have vasket hænder et sekund før, at du kom ind og bestilte maden? Jeg har lige spist den, og den smagte super godt. Jeg har lige spist den hele herude i bilen. Jeg gad ikke lige spise derinde. Der var ikke noget plads, så jeg har bare spist den herude. Nu skal jeg ind i Copacabana. Og så efter jeg har været i Copacabana, så skal jeg til Nykøbing Sjælland. Og så skal jeg måske videre til næste by. Så nu har jeg fundet ud af, hvor jeg skal hen af til Haslev. For så når jeg 6 butikker i dag. Og jeg mangler kun... Jeg mangler cirka 10 mere ud over det, og det kan jeg tage de andre dage på ugen, fordi de ligger så langt væk fra mig lige nu, så det tager lang tid. Det tager 1 time og 2 minutter, der er 68 km.
Så vi ses, når jeg kører. Eller når jeg er i Haslev. Hej. Hej alle sammen. Så nu er vi kommet til Haslev. Vi er i Haslev. Og jeg skal ind i Merco og så en butik, der hedder Botex. Så jeg går lige ud af bilen, og så kommer jeg lige med. I kan lige se min bil indenfra. Fik vi nogle ting. En caprisonne og sådan noget rigtig stærk chilisauce, som smager her godt. Men nu går vi lige over til bingen igen. Men nu skal vi hjem af. Sådan. Så fik jeg købt noget teriyaki sauce, som smager rigtig godt. Det er sådan noget ret stærkt noget. Den bedste sauce, man kan få. Og så en pakke caprisonne med 10. Caprisonne med 10 stykker i. Med kirsebær. 20 kroner. Om 2 km tager kørsel fra Fletter ind på E47 mod Helsingør. Hej alle sammen. Så er vi kommet hjem. Det var den her arbejdsdag. Jeg håber, I synes, det var underholdende at følge med. Det er den allerførste gang, jeg vloggede. Og jeg har aldrig prøvet at vlogge før. Så måske er det ikke den bedste vlog nogensinde. Men husk at skrive noget i kommentaren, hvis I synes, det var fedt. Så skal jeg nok lave flere af de her arbejdsvlogs. Og hvis I synes, det er rigtig fedt, så skal jeg nok blive ved med at lave vlogs. I februar. Jeg har købt sådan en Thai Cube. De var kostet 16 kroner i Netto, så jeg har købt 2 af dem. I med hver smag. Og ja, tusind tak fordi I så med i dag. Det var super hyggeligt at have med rundt. Vi ses i min næste video. Hej!